Velkommen til dagens glade tanke fra Happy Breaks. Du får i denne lille serie en række små positive tanker, som kan gøre den store forskel for dig og for børnene omkring dig. Lyt til dagens glade tanke og gentag efter mig inde i dig selv. Jeg er let som sommerfuglen. Jeg stråler i mange farver. Jeg ser det gode i mig selv i dag. Jeg er let og farvestrålende som sommerfuglen. Jeg stråler i mange farver. Jeg ser det gode i mig selv i dag. Tak fordi du lyttede med. Du finder affirmationer, børnemeditationer, yoga for børn, godnathistorier med meget mere som små øvelsesfilm på vores børneunivers Happy Breaks. Eller se med på www.happybreaks.dk. Rigtig god fornøjelse.